min farfar han malede. Det er sådan set kommet ret nemt den vej. Jeg har haft en pensel i hånden, så at sige, lige så lang tid jeg kan huske. Jeg skal jo kun have nogle farver og så et eller andet materiale at male på. Man lader sig inspirere hele tiden. Det handler om energi, og opladning er den væsentligste faktor. Energi og opladning. At være billedkunstner, det er at gå ind i en proces. Du er nødt til at lade det have det her flow, der kommer, og det er det, du skal dyrke. Men når den er der, så skal man så udnytte det. Du bliver aldrig færdig. Du er nødt til som kunstner at have den viden, at det er færdigt. Og så sætter du din signatur. Men i princippet er det ikke færdigt, fordi det næste billede, det bygger bare videre på det. Jamen, kunst er for mig en stor og væsentlig del af, selvfølgelig af mit liv, men også det, at der er kunst i verden. Det er nok et grundlæggende behov for skønhed. Et behov for, at mennesker kan se noget, som ikke nødvendigvis har en funktion, men som vækker noget i den, som formentlig er nysgerrighed. Nysgerrighed er en meget fantastisk drivkraft. Og med hensyn til kunst, der stopper nysgerrigheden ikke der, fordi du kan blive ved med at fantasere. Det er jo et rum, som er utømmeligt. Jeg vil sige sådan, at hvis jeg skulle beskrive min stil, så er det, hvis folk lægger mærke til det spontane og det umiddelbare. Så jeg arbejder inden for et abstrakt univers, og for at få den gnist og den bevægelse og det subtile, så er du nødt til at være meget tro mod, at tingene er spontane og kommer til dig. Så håber jeg sandelig, at det, de ser, det er en oplevelse. Altså farver, der er sat på kryds og tværs eller nogle streger, det kan betyde rigtig meget for rigtig mange mennesker. Og det er jeg meget glad for, at jeg kan ramme noget, som folk kan lide. Det jeg ønsker, de kan se, det er, at der ikke er noget facit. Du kan søge, og du kan lede, og det er den proces, der er interessant. Og den oplevelsesting vil jeg gerne have ind i mine malerier.